Så sådan er det. Altså, jeg tror, det er meget vigtigt, Rolf. Den første bog, den dannede skole. Den næste bog, du laver og kommer til at lave her, den kommer jo også til at danne skole. Den vil møde rigtig modstand. Den får sin velsignelse og sin forbandelse. Ja. Og så danner den igen skole. Og det er dem, der kan bruge det, du skriver. Det, ja. Det kan vi jo i hvert fald gøre, ja. De fleste af os. Og mange af dem, der har i det her studiegruppe, der er i Danmark, de kan bruge den. For det er simpelthen den næste vej frem, fordi det er jo vores kultur. Den nye, han taler om den nye verdenskultur i slutningen af livets bog 7. Den nye kultur, den kultur, vi har nu, den vi lever i, det er den kristne, ja. Verdenskultur. Og den vi skal fornyes jo. Ja. Det er jo en ny kristendom, vi absolut der kommer. En helt ny fornyelse. Og der har jo dogmet så været, at alle mennesker, altså troende mennesker, kristne mennesker, de har ju i kosmonauterna uppfattat som naiva människor, lite ointelligenta människor. De kan inte förstå en kosmisk analys, alltså lite sån hållning. Va? Men jag tror inte på den. Alltså, jag tror det finns många lyckligt troende människor, och dem ska ju få lov till att vara lyckliga så länge de kan. Va? Men det finns också söende kristna människor som är humanister. Jag tror inte man kan ha så fyrkantade definitioner på vem det är mottaglig och inte mottaglig. Det är min erfaring. Ja? Det var också det där med, som Goethe sagde, att det är viktigt att man kan huska sin historia 3000 år tillbaka. För det så lever man från hånden till munnen. Ja. Og det er også det, som, altså det, som sker op på Klint, ikke? Ja. Når man omgås, og der er en, der får ligesom, herredømmet, ja. Så følger de andre med. Ja, ja. Så glemmer man også sin historie. Derfor er det også godt at kunne sin historie. Ja, det er det. Man historie, og, ja, absolut. Og også, hvad der er sket. Absolut. I biologien og så videre, ikke? Ja, jeg mener jo... Det skal man altid huske på. Ja, absolut. For sig selv. Ikke? Altså, Martinus, han... Han har ju gjort det mirakel att han har genåpnet Bibeln för intellektuella människor. Mm. Alltså, Martinus säger ju, den är skriven, och det säger ju Luther också, alltså den är skriven i liksom, man kan läsa den som ett äventyr. Och så är det ju spännande och intressant utifrån det perspektivet. Men man kan också läsa den högintellektuellt, som Martinus säger. Högintellektuellt, det vill säga, så ser man de kosmiska principer i berättelsen utfolda sig. Så är det ju kosmologi i den förstånden, alltså kosmisk berättelse, evig berättelse om det eviga. Det är ju den aspekten Martinus har öppnat för oss. Så kan man i princippet godt fjerne ordet Gud, fordi du har alligevel det der allevæsen i det, ikke? Ja. Men nok det er ham, det personen sagde, ikke? Altså, jo. At i princippet kunne man godt fjerne det. Den tuenighed. Man kan godt have Gud i sit hjerte alligevel. Altså, men jeg har ikke det at bruge Gud, fordi Gud står i gamle testament og nye testament. Gud står der også i tredje testament. Ja. Der går Gud igen, ikke? Ja, det findes jo sammenhænge. Altså, men hvorfor er den situation opstået, at der er blevet denne polarisering mellem religion og videnskab? Det kan man jo spørge sig. Og det kommer jo at forsvinde det, fordi de har en historisk sammanhang, alltså den konflikt där uppstod mellan kyrka och vetenskap, den uppstod ju på grund av dogmatisk tolkning av Bibeln. Och med den och med kyrkans makt så hade man vapen till att förfölja och straffa och döma och allt möjligt.
ont, kan man säga. Och när det så kom ny vin innanför vinskapen så blev det ju en trossel emot den dogmatiska beskrivningen av livet och världen. Det blev ju en konflikt, inte? Och i starten av den konflikten så måste ju vinskapsmännen bli förfulgta. Och nu menar jag, nu är vi i det andra spektrum att nu är det vinskapen som är här på teppen, som är den starka, exakt va? Och bekämpa allt som luktar religion, allt som inte kan målas och väges. Va? Det har liksom slått av i den gröft att de auktoriserade samfund är misstänkliga mot allt mystiskt eller religiöst. Eller, ja, det har fått det. Kan vi se en sån svängning där? Det må ju komma ett mellantillstånd, va? Hvor man forstår, at hver enkelt har sit felt. Gætter jeg. Men kirken og præster, jeg siger, kirke og præster har jo også ligesom et problem, fordi hvis en præst i dag begynder at tale om reinkarnation, så bliver han jo ekskluderet af kirken. Ja. Så kirkens måde at undervise sine præster på, giver jo også en enorm barriere. Ja. Ja, der er jo både en polarisering, men også en konflikt med den der samfund. Ja, sådan er det med alle organisationer. Altså, makten som kirken har, det er jo, at hvis du fortæller noget, som vi ikke godkender, så taber du din løn. Så taber du dit arbejde, ikke sant? Og sådan er det jo. Så det må man så være parat til at betale det, det koster at have en selvstændig mening. Va? Og det er jo ret mange mennesker, der gør det. Ja. Martinus og det tredje testamentet passer ikke med folks forventninger, eller med de troendes forventninger. Ikke da? Stemmer ikke det? At han... Det tredje testamentet og Martinus, det passer ikke med de forventninger de troende har i dag. Nej. Og det betyr, for når jeg ser det, at historien gjentar sig. For jødene havde jo helt andre forventninger. Ja, jeg forstår Jesus. Ja. Og hvordan Jesus, så er jo, nej, han skulle ikke komme med pomp og prakt. Ja. Nej, han kom på et æsel. Okay, da kan vi jo forholde os på den samme måten, ikke bekymre os. Det tredje testamentet har jo kommet kanskje litt veldig tidlig. Ja, for vi skulle prate om det et par hundre år, så vi kunne kanskje se annerledes på det, og Gud vil bli populær igjen. Ja. Jo, men det er riktig, men... Men i det første eksempel med kristendommen, så var det som sagt jøderne, som sagde nej tak, det passer ikke, vi har ikke brug for ham. Men i dette tilfælde så har det jo været Martinus Institut, som har sagt, at vi kan ikke lide det der med det tredje testamentet. Nu kan man nok ikke sige det i dag, fordi vi begyndte jo 2001, så startede vi den første hjemmeside, der hed på svensk tredje testamentet Bibelens fortsætning. Det var første gang, som man åbenlyst koblede Bibelen og tredje testamentet sammen. Det var 2001, og den startede den 10. december samme år. Det var så den 11. Det var der
Hvad skete der? September 9/11. September 9/11. 10. september og den. Ja, ja, sådan var det. 11. september, det var det der. 9/11. 9/11. World Trade. Ja, sådan var det. Ja, det var. False flag. Ja, lige præcis dagen før. Det var da mærkeligt. Der blev det en voldsom snak, og alle Martinus-folk, de var jo skeptiske, va? Altså, vi har ikke brug for den slags, altså, det var ikke noget, de var glade for, det var ikke. Men jeg er jo stadig, ikke? Ja. Jeg tænker, at tror du ikke, at alle, som har mødt kosmologien, ser på det som en fortsættelse af, altså der gamle testamentet, nye testamentet og så tredje testamentet, selv om de, som kalder livet, det livets bok, at likevel at alle, som har mødt kosmologien, ser på det som fortsættelse. Tror du ikke det? Gør det. Jeg vil tro det, men det er måske min naivitet. Ja, men det er dejligt, for det passer jo med virkeligheden. Ja. Det er udmærket, men hvorfor er man så, hvorfor er man så bange for selve ordet? For ord, ja. Ja. Jeg tror begge ordene står i Bibelen, gjør det ikke det? Både tredje testamentet og livets bok, at det begge deler står. Livets bok står, men jeg tror ikke det står tredje testamentet. Det har jeg ikke fundet, men jeg har ikke læst alt. Ja, det er Martinus som siger, altså. Ja. Jeg trodde begge deler står, men altså kært barn har mange navn, ja. og vil ikke også kosmologer eller åndsvidenskapelige mennesker generelt ja, ja. Tænke at det er Martinus, som er Jesus gjenkomst? Jo, forstår man indholdet, så er det jo det, der er det vigtige. Men, men man kan jo sige, at det hviler et særligt ansvar på Martinus Institut i København, fordi folk tror jo, at de ved det hele, og de har kendt, at der finns en autoritetstro. Överste organ. Ja, liksom. Och de har ju arbetat emot förståelsen av det tredje testamentet. Så de har inte gått in för det. Och de säger, ja. Men som sagt, de må ju göra som de vill, va? Men det gør jo vi også. Ja. Jeg tænker over, når vi har et lille ansvar også, der arbejder med det her, med at forklare det ja. Her. Fordi vi har jo et bog, der udstiller i Horsens som Market i Aarhus og Aalborg og alle mulige Silkeborg og alle mulige andre byer. Vi har mange udstiller, både studiegruppeledere her siden i rummet, og vi har og Per og så videre. Vi har det, der både udstiller, eller holder foredrag, eller arrangerer foredrag, eller studiegrupper. Og der er det jo meget vigtigt, hvad budskab, der kommer ud. Fordi jeg mødte en mand her forleden dag, en 90-årig mand til en eller anden fødselsdag, så siger han, nå, vi arbejder med det her Martinus. Nå, ham der, den gamle profet op fra Nordjylland, har han stadigvæk sin sex, sagde han så. Altså, har han stadigvæk, han tror, han har lige været forbi med Levin, der snakker om faret vildt på Frederiksberg. Nå, eksisterer den der kirke eller sex stadigvæk? Det er, jeg tænker jo, at vi skal væk fra, at altså Martinus, vi er jo så, alle dem, der har kendt Martinus, Tage og dig, og det var nærmest jeres venner, jo, du er jo en ven. Men os, der kommer jo længere og længere på afstand af Martinus, altså det, vi skal væk fra den, vi skal forsøge ikke at gøre ham til en guru, en Sai Baba, eller en, altså fordi det gør det sådan, lige, når man hører det på afstand. Det er, når man lægger det på, når man skal ud og fortælle det ud på, jeg er meget begejstret for, at Hugo og Market og alle de forskellige her i rummet, de kan gå ud og sætte roll-ups op og skrive det. Så det der står på messerne, på kropsen om messerne, og det er, som han sagde over i London, der står bare The Third Testament, it's bold, det er modet. Det er sgu modet at kalde det. Vi kunne også kalde det Martinus. Det gør man nede i Tyskland, der er man mere bange, så kalder man det bare Martinus.
Og det, der står også Ejmar lidt længere hen, og Ulla Bandula på Bookmessen. Han står bare en lang række af dem der på Frankfurt og Bookmessen. Så det er faktisk ikke særlig måde at gøre det der, man bare kalder det. Internt kan vi godt kalde det, men vi skal passe meget i det. Vi har en speciel opgave, når vi informerer om det, og være meget korrekte. Hvad vil, og egentlig at spørge, hvad vil Martinus have gjort, hvis han skulle ud og fortælle det her? Han vil sikkert sige, at det er Martinuseriet, der kommer, eller ja, sådan noget. Han vil gå ud og gøre meget klart med det her, tror jeg. I det, vi har en speciel opgave. Når vi bare sidder og læser ved hjemme i stuen, så er det ikke så vigtigt. Så er det lidt lige meget. For det er meget vigtigt, at vi er klar i spødet, når vi kommer ud. Og nogle gange så vil, og det er jo det, der slår rødder i vores kultur, fordi det er en fornyelse af kristendommen. Han siger jo selv, at det er kristendommens fortsættelse, fornyelse og fuldkommengørelse. Det er ikke Martinus fortsættelse, Martinus fornyelse og Martinus fuldkommengørelse. Det er kristendommens. Det er hele vores kultur. Grundlag, der ændrer. Vi er med til at ændre. Og det vil jo sige, at vi sidder bare 40 mennesker her, hvad er det? Du sidder ikke. Men de første kristne, de var, ja, fordi, de var 12. Ja. Altså, der var ikke ret mange. Nej. Man starter og, afsted. Hør du? Kristus sagde jo, som alle ved jo, som lærer. Altså, Kristus har for sig, fælles skal sende, ikke sant? Alt det der kender jeg. Ikke? Det kender alle. Ja. Hvis Martinus ikke havde hejset flagget og sagt, at dette er hjælperen sammen med sådan. Altså, hvis han ikke havde hejset det flag, så kan man sige, så ville han svigte sin mission. Fordi hans indvielse handlede om, at han skulle fortsætte. Det var Kristus lyset. Han skulle fortsætte Kristus mission. Han skulle videnskabelig gøre det. Ja? Så han måtte jo til sist hejse flagget og sige, dette er det tredje testamentet, dette er løsningen på det, dette er den profetis opfyllelse, som Kristus sagde. Og han skal forklare for jer, og når han kommer, så skal jeg opdage, at faderen er i mig, og jeg er i fæden. Og hvis I læser disse beskrivelser, og så tester med at se på dette, for eksempel hovedsymbolet, altså, hvis vi tager det med bønnen, fæden, og du som er i himlen, man kan læse bønnen, og så kan man orientere sig i symbolet, va? Og så ser man at bönen och symbolet, det passar fullständigt samman som hand i handske. Det är ju en måde att testa på hur man förstår symbolerna. Och när Jesus säger jag och fäderna är, va? Det säger ju Martinus också. Och det allra första Martinus skrev, det läser vi till allra sist i min syn. Och han tackar Gud, Gud och Gud. God och Godason 1. Ege? Så jag kan gott förstå att Martinus säger att hvis de inte ser att det är Kristi genkomst, så förstår de det inte riktigt. Fördi genom denna stärke koppling till Kristus och Kristi väremål og Kristi budskap, som jo handler om fæden, som handler om det guddommelige, som handler om retfærdighed osv. osv., så kommer man ind i en tankesfære, hvor i nøjagtigt den tankesfære, som Martinus selv lærer. Og Martinus siger jo igen og igen, at meningen, at den hedder jo det fullkomne menneskelige Guds billede efter hans liv. Det er jo, som Martinus siger, det er et videnskabeligt facit. Og hvad er et videnskabeligt facit? Ja, det er jo svaret på en lang udregning. Altså, hvis vi taler matematik, va? Så har man et facit, og det er forklaringen på en lang mellemregning, som man sagde, og så kommer man til facit. At dette lader os gøre et menneske i Guds billede, det er et sådan videnskabeligt facit. Og det skal forstås på den måde,
at hver eneste vibration og bevegelse der finner sted i det fysiske verdens alt. Altså det er når vinden blæser og hver eneste bevegelse uden undtagelse har det formål at skabe det fuldkomne menneske, det gudsbillede efter en tid. Det er facit på hver eneste vibration og bevægelse, der findes der i den fysiske verden. Det er denne plan, der har bevirket, at vi har øjne, som vi kan se, at vi har ører, som vi kan høre, at vi har en organisme, som arbejder som den gør, at allting i naturen arbejder sådan, at det er muligt at have en fysisk oplevelse af livet. Det er facitet, lad os gøre et menneske udsyn. Og Jesus og Kristus, han er beviset for, at det lader sig gøre, at det er manifesteret. Man kan tilgive alt, va? Det er muligt, det er gjort. Ikke? Og derfor regner jo Martinus korsfæstelsesdrama. Det er en meget afgørende begivenhed i hele jordklodebevidstheden. Va? Fordi, som man siger, den slyngede os ind i en ny bane, en ny kosmisk bane, va? Som forandrer Gud. Og hvad skete der så? Jo, siger Martinus, og det er jo svært at forstå, men så siger han, jo, siger han, det var ikke længere logisk med forsvar. Logikken med forsvar, det var ikke logisk. Jamen, nu mærker vi jo, hvad åndsvidenskab er, ikke? Altså, Gamle Testamentet, det er jo en udmåling af straf, øje for øje, tand for tand. Kristus er den anden kende til. Det fjerner jo forsvar, altså, det er ikke logisk med forsvar. Det har vi jo uppfattat det nu. Eller er det någon som förstår det hela? Men den anden kender det för synd. Det är ju något man kan begynna tänka över. Att lösningen på problemen ligger inte där. Vi är vant till att finna dem. Va? Vi ska gå en helt ny väg. Vänd som och god. Ja. Så ja, det är ju den slags som kommer av på avfläden om man inte löper från verkets titel. Man kan ju flykta från den, eller man kan ju välja och säga, nu måste vi finna ut det, vad har det för mening, va? Vad gör det för forskel? Och det är ju den utfordringen jag har sagt. Inspirerer sig. Ja. Har Martinus sagt til dig for eksempel, at den største modstand nå i disse tider vil komme fra den bestående folkekirken? Ja, det er klart. Altså, er vi blasfemikere? Jeg synes jo, vi kan. Det er måske jeg har modigt at sige det, men jeg synes, jeg selv kan regne ud, hvor modstanden kommer fra. Mm. Baseret på åndsvidenskab. Altså, den store forskel mellem den gamle kristendom og den sande kristendom, det er jo, den er jo så sand, som det er muligt ud fra den udvikling. Men den store forskel er jo, at man kun har det ene jorden. Man lever kun en gang. Ja. Fordi de selv har lavet om på det, som ikke er det store anledelsen. Jeg ved ikke, hvor meget de har lavet om på testamenterne. Det kan jeg ikke svare på, men jeg kan godt se, at det kan være højst muligt, at man heller ikke dengang kunne forstå, at man kunne ikke forstå evigt liv. Mm.
Men hvis at vi begynner å prate med noen som prester og prosesser, ja. Som i det gamle systemet, så vil de synes at det nesten vi litt noen verre noen enn det moske humane materialister ja. Gjør, da. For vi sånn blasfemiske, det liksom, ja. Vi går imot det, ikke ja. Og den, det mener jeg har hørt at det blir liksom den, den siste store kampen nesten, da, eller, eller bare at det går over av seg selv. Eller? Ja, altså, mm. jeg tenker sånn, men... Hvis man ser på religioner og alt det der i åndsvidenskapligt lys, så er det jo ikke noe som helst at bebreide noe som helst. De er sånne som de må være, og så videre. Men man kan tenke seg at man fra den gamle kirkens side vil bli bekymret den dag åndsvidenskapen og det tredje testamentet er blevet så kendt og respekteret at de liksom begynner å føle det som en trussel imod deres Kristusoppfattelse. Mm. Fordi problemet for dem vil jo bli at de har jo tolkningsmonopol på Kristus. Mm. Og så kommer plutselig, og det har vi opplevet i Göteborg allerede, fordi i 1995 så var det jo stor bomesse i byen der hvor jeg bor. Bomesse, og der presenterede sånn ny oversettelse av det nye testamentet, samtidig med at vi lever en utstilling om det tredje testamentet og Bibelens fortsettelse. Det skete på samme messe, va? 1999. Og der kom det så en religiøs mann frem og ville snakke. Og han var meget irriteret over at vi hadde plukket, som man sier, rosinerne ut av kagen med Martino, eller Kristus sitat. Men han var jo ganske uenig om konteksten. Så det var han irriteret over. Og det er jo sånn det jeg kan tenke meg at så lenge åndsvidenskapen og det tredje testamentet er så ukendt, så kan man se stort på det. Da. Men den dag det blir mer kendt og respekteret og så videre, så kan man jo udmærket godt tænke sig, at de føler det som en trussel. Fordi det brug, de har haft af Kristus, har jo bevirket, at de er frelste. Ja, ja. De er jo garanterede lykken og paradis. De er frelste, ikke sant? Og de er jo de store tabere på reinkarnationstanken. Fordi så skal man jo udvikle jorden. Men tror man på Kristus og så videre, ja, så får man syndernes forladelse, og så er det hele i orden. Ikke? Så det er jo quick fix. Udvikling er jo lidt anderledes, så skal man jo begynde at arbejde og øve og træne. Og, ikke? Det er jo lidt mere besværligt. Men på den anden side, så åbner det sig jo sådan en fantastisk mulighed. At man forstår, at evner og anlæg er noget, som vi selv dyrker. Og er vi glade for musik, så kan vi begynde at spille og så videre. Vi udvikler talenterne selv. Så der bliver en konflikt. Men så håber jeg, at vi er så modne, at vi kan tale pænt til hinanden. Ja. Det med at tale, vi oplever jo Grønbyhallen, hvor vi har en ret stor stand på problemet med rummet her. Der står jo Folkekirken ikke langt fra os, men en stor stand. Og der taler vi pænt til dem, vi går hen og taler med dem. Ja. Og i London, der står vi lige overfor en kæmpe kristenstand. Det er meget mærkeligt, de ligger så lige oppe af den afstand som mellem dig og mig.
Og i Odense står vi ved siden af Christiansberg. Karl er jo ikke, men altså der står vi også ved siden. De, ja. De messearrangørerne har tilfældigvis placeret den der lige ved siden af den der. Ikke? Ja. Ja. Det andet testamente og det tredje testamente. Ja. Og det er helt klart, at der hvor modstanden kommer, når en der spurgte om, ja. Vil det være. Ja. Martinus har indirekte sagt, ja. At det kommer, modstanden kommer ind fra kirken. Den kommer ikke med videnskab. Videnskab, de er fuldstændig ligeglade med. Ja, ja. Ja. På filmen i går, så er nogle nørder og mysticisme. Og, ja, ja. Det skal der meget mere bombardement til, for at de vågner op. Ja. Det er Martinus har indirekte sagt det, fordi han henviste jo til den der bog af Billenstein, og den endelige opklaring af Nostradamus profetier fra 1920 af direktør og kaptajn von Billenstein i Holde. Han skrev den der og forklarede det hele, at den bog, den var sand. Og det har jeg blevet sagt til dig, han også, jeg har set det flere andre steder, og der, hvis du læser den bog igennem, der står helt tydeligt, hvad der kommer til at ske. Den handler om den nye, guddommelige viden fra Danmark. Uddannet magt. Den kommer fra Danmark, og den handler om, at vi har evigt liv, og vi genfødes, og vi bliver begravet på en ny måde, og vi bliver vegetarer og helt pivsere. Det er fuldstændig åndsvidenskab. Og så, når den bliver almindelig kendt, står der i Danmark, der bliver diskuteret lidt i Danmark, så bliver den almindelig kendt. Og så kommer der en kamp mellem kongen af Danmark, står der, det er selvfølgelig Martinus, kongen af Danmark og Rom, der var i x antal år, ja. Og så, det er derfor, det ved vi allerede, at indirekte, så er det jo der, at den katolske kirke er den virkelig store katolske kirke. De er også protestanter, vi er jo nærmest, ingenting. Det bliver jo ikke regnet for noget i den store verden. Ja. Katolicismen, det er en stor udfarende kraft. Ja. Og når de får finder ud af det, at det bliver virkelig alvorligt, og vi begynder heroppe fra Norden at være på den måde, så bliver der rave i gaden, og så skal vi virkelig have, så kan det ikke nytte noget, vi kommer og siger en eller anden majorist og Martinus mand og sådan noget. Så er de fuldstændig ligeglade med det. Så finder de ud af, at bøgerne ikke er rigtigt det der. Ja. Nå, der er 25 udgaver, nej, der er den her, så skal vi have det på plads med bøgerne. Der må ikke være ændret en tydel i dem, og derefter skal vi være klar i spyttet med talsmanden den hele gang. Og så bliver det præcis, som det blev sagt her, at så får vi den konflikt, som der var på Jesu tid, mellem, altså det bliver en gentagelse. Den katolske kirke vil bekæmpe det tredje testament. Det er logisk. Ja. Det er logisk. Det går ud af deres arbejdsplads og system. Så bliver kulturen, så får vi nemlig begyndelsen til den nye verdenskultur. Ja. For så må man forstå det anderledes heroppe. Ja. Ja, det tror jeg. Grundtvig, som fik sådan nogle syner, han talte inde på Vartorv, Grundtvig, der skrev nogle store salmedigter, han fik sådan nogle syner, han så et syn, at Danmark var historiens Palæstina. Og ingen forstod, hvad han talte om. Jeg forstår egentlig godt, hvad han talte om. Det er jo fordi, historiens Palæstina, og det er jo fordi, det ender her. Det starter dernede i Palæstina. Hvornår sagde han det? 1850 eller sådan noget. Jeg tror. Tænker du på det nye Israel? Nej, han taler. Det er der også snakket om. Ja, men det kan man måske også kalde det, men det er jo det. Historien går videre. Det tredje testamente, vi har skrevet her. Jeg tænker, der er meget i det i spil. Der kommer meget i spil på det tidspunkt. Og så er det jo klart, at instituttet og hele sagen, de skal være helt klar i spillet på, hvad det her det er. Fordi så bliver man nødt til at være helt klar på, hvad det er, man går ud og fortæller. Ja. Så bliver folk hævet i fjernsynet og alt muligt, der skal forklare det her, hvad er i gang i de der tosser der. Altså, det skal man være helt klar over. Ja, det er jo mærkeligt, at disse store løsninger, som det tredje testamentet kommer, at det kommer i Danmark, ja? I så lille land, og på et så mærkeligt sprog. Det er det fredeligste stedet. Men jeg tenker de er også veldig imot de her, hvem skal menneske bli? Altså, det er jo ikke lenger ekteskap og store ungeflokker og sånn, som er inn på katolisismen og andre. Altså, det er sånn, noen spurte, ja, men skal man alle bli homoseksuelle og arbeidsløse og sånn da? Eller heltidskunstner, eller de forstår ikke helt hvor går menneske hen. Nei. Det virker ikke som det er noe de synes er noe å streve etter tvert imot da. Nei, de har jo, de, man skal jo prøve også å forstå deres vanskeligheter. Ja, ja. Det vil altså si, og det gør jo Martinus i første bind, så afklarer Martinus jo for det første
denne ord tro, det er med hensyn til Jesus som værende god selv. Den myten, den fejer jo Martinus til side, allerede i indledningen af første bild. Og så går han op med, så forklarer han også splittelsen inden for det religiøse med katolicism og protestantism og alt hvad det har været. Men så forsvarer han også katolicismen, og så siger han at det er den hårde hud. Det vil så sige, når man skal forstå den ene part, så må man forstå vad det är den part reagerar emot. Mm. Vi måste förstå att det var ju en barbari som vi nästan inte kan förstå. Det var ju rövare och plundrare och mördare och så vidare. Det var ju ja. Ja, så man måste säga att den katolska kyrkan, som jag fortsatte till spår, har ju en fantastisk positiv virkning i Afrika ja. Och Sydamerika. Ja. Hvor folk har brug for nogle lidt stivere former, end vi har i Skandinavien. Ja. Det er der virkelig brug for. Ja. Altså, jeg selv rejste i Afrika, og jeg har set film på Afrika, der viser, at det er jo nogle forfærdelige moralske ting, der sker. Og der er brug for sådan en kirke. Der. Ja, og også det, at altså forskellen mellem protestantisme og katolicisme, altså, i den katolske kirke, det var ju en undervisning baserad på bilder. Kirkebesökande kunde ju inte läsa, inte? De kunde ju inte läsa latin. Men vad det sa, de läste. Det var ju den prästen där. Så kan man ju spåra sig, ja, deras enaste chans för att danna sig en föreställning om Bibelns innehåll, det var målerierna och prästens talen. De kunde inte läsa. Så kom ju Luther och så säger han, nu kära vänner, nu ska vi översätta Bibeln till vårt eget språk så vi kan läsa själv och se vad det är prästen förtäller oss med något. Så begynte ju en ny fas. Det kan man ju säga, den kristna församlingen som kunde läsa själv är ju en helt annan gete jag. Kristen församling är den som kun fick det förtalt genom ceremonier och bilder. Det kunde man tänka sig. Så där sker ju en utveckling innanför kristenheten. Det är ju en utvecklingsprocess. Va? Ja. Man kan ju säga, der er en lille smule, der er ens med den gamle kristendom. De sad i kirker, der var malerier over det hele på toppen. De kunne se et skabelsesprogram. Ja. Alt var tegnet med i billeder. Ja. Nemlig. Det kommer bare en ny form nu. Nu har vi alle symboler. Ja, ja. Altså, det er faktisk det samme, der gentager sig. Bare en helt ny form. Ja, det er det jo. Altså, det er jo symbolerne. Det kan bare se på symbolerne. Så nu begynder vi at blive, kan man sige, du ved, muslimerne, de har jo ikke billeder. Nej. Og jøderne har heller ikke billeder. Det er afgudedyrket, så have billeder, ikke? Man må ikke have billeder på Gud, hva'? Fordi, hvorfor? Fordi man kan ikke lave et billede, uden at det bliver til en begrænsning. Og en begrænsning er jo afgudebilledet, hva'? Ja. For at kristendommen kunne opstå, så var der en retssag mod Jesus. Og jeg har det sådan, at for at det tredje testamente kan opstå, så skal der være en retssag mod verden. Ja. Retssag mod hvad? Retssag mod verden. Ja, jeg ser ud til det. Mm-hmm. Jeg ser det ud til. Så det gentager sig på det? Ja, det gør det jo. Ja. Jamen, der er også en parallel, hvor jeg måtte drive mig selv en gang imellem, fordi at hvis folk spørger, hvad er så fungerer sådan noget, så siger det Martinus. Og hver gang tænker jeg, ligesom at det var Peter, hvor Jesus sagde, du fornægter mig tre gange meget om på. Og jeg tænker på det hver gang, og nu må jeg virkelig tage mig sammen og sige det tredje sted. Og det gentager sig jo mig. Ja, ja, ja. Men det er en stor. Ja, ja, ja. Jeg har også,
Altså, jeg var jo også vant til å si Martinus kosmologi. Så det fantes jo ikke tredje testamentet i den periode. Det var jo først efter Martinus døde, som... Han var også vel begynt der med sekven. Ja. Altså, som man starter med å sige det, og arbejde ja, selvfølgelig. Jo, selvfølgelig. Jeg mener jo ikke, at man skal bli som en fanatiker, så man skal gå gennem det i tid og otid, men i officielle sammanhang, hvor man præsenterer Martinus' værk, så synes jeg, at det er en pligt at sige, som det er, hva? Eller så misinformerer man. Det synes jeg ikke. Men hvorfor ikke gøre det til hjertesproget og sige, at jeg læser det tredje testamente? Jeg kan godt huske, jeg havde også... Det handler om ens egen modstand, ja. Fordi vi er jo humane materialister her ja. I Norden, over en kamp, ja. Altså ateister, hvad det er. Og jeg har selv været igennem rejse, hvor jeg sagde, Martinus, jeg læser Martinus, og nu kan jeg faktisk ikke sige andet end det tredje testament. Nej. Det er det, jeg læser, og det er i alle sammenhænge. Ja. Jeg synes, der, altså for mig er det, skal det være hjertesprog, ja. Det ikke kommer an på en selv, altså herinde, men det altså ordet, vi havde før, ordet skaber, hvad det nævner. Så verden bliver altså også skabt i en dimension, vil jeg sige, ja, det synes jeg. Ja, jeg synes jo, og det bliver jo ligesom en comeback for historien. Altså, når man tænker, at nu har vi den endelige kristendom, det sande gudebillede, va? Ikke sant? Men så, når man så kigger tilbage på udviklingen, det synes jeg er meget spændende og rørende at se altså, vejen frem. Altså, tænk alle de besværligheder, der har været på vejen for udbredelsen af kristendommen og kirkehistorie. Og jeg synes, man ser på det med kærlige øjne, va? Ja. Når man bliver... Det svarer jo til en oplevelse af sin egen barndom, ikke? At man bliver jo ikke irriteret over, at man var lidt naiv som barn. Det var jo naturligt. Og ja, det er ingen dømmende vurdering i den gamle kristne. Fordi den er nemlig, som Martinus sagde, den er så fuldkommen, den kunne være. På det tre. Ja. Kan det ikke også være, at titlen Det tredje testamente kom først ind i sagen blandt aktive læser, det er i midten af 70'erne. Og der var det bare så indgroet med kosmologi, og det var så indgroet med at sige Martinus, at den der omstillingsparabilitet og forstå, jamen, der var jo ikke nogen, man var for lidt i sin egen forståelse frem for at anerkende det Martinus, som kom med at kan jeg sige det lidt på den måde? Ja, der var ingen forberedelse, fordi... Nej, fordi, lidt om det. Fordi de kom jo oven i købet over til Martinus, når han var på Villa Rosenberg. Og det var jo dem, som mente, de var egnede til at undervise og vejlede. Og der sagde, nej, nu må vi snakke fornuft med den gamle. Altså man synes jo, det var en total fejltagelse, va? Og man følte, det var jo absolut forkert. Va? Det var jo noget forkert, fordi man havde den faste overbevisning, at som, altså det er videnskaben, den materielle viden, som skal give åndsvidenskaben. Den blå stempel. Professor Hannemann, som jeg sagde, va? Altså han sagde jo på min fødselsdag til Martinus, ja, sagde han, altså, vi venter jo på, at videnskaben skal give åndsvidenskaben den blå stempel. Han var jo professor, ikke? Men det, så må vi vente väldigt länge, tror jag. För det kommer aldrig att ske. Fordi hvis det sker, så sker det på forkerte præmisser, fordi de kan ikke verifiere, hvorvidt åndsvidenskaben er sand eller falsk. De kan ikke sige,
med sikkerhet at, at jeget eksisterer, eller med sikkerhed sige, at det ikke eksisterer. Det ligger ikke, ligger ikke inden for deres kompetence at afgøre. Og hvis det er lavet over for sig selv, så siger det bare, at det har vi ingen kompetence på. Det kan ikke afgøres med de midler. Og jeg ved også, Svend Aarhusen skrev jo en afhandling, som skulle gå. Og de sagde netop det, men altså det, vi har ikke, vi kan ikke afgøre, hvis det er rigtigt eller forkert. Det har ikke med videnskab at gøre, sådan som det er vant til. Var. Og det var jo ærligt svar. Det var jo meget ærligt. Jeg kan ikke lade være at tænke, altså, at tidsånden arbejder med os i forhold til også med den alternative verdenssyn på det hellige eller det åndelige eller Jesus. Fordi der har Jesus igennem den alternative verden jo fået en anden betydning end det begreb havde fra kirkens tid. Og det er altså mangfoldigt. Det er jo meget nuanceret i billedet, ikke? Af hvad åndelighed er. Der findes en bog, der hedder Gud er. Jeg ved ikke, om I kender den, men som beskriver samvær på åndelig plan og taler om Thomas' tvivl og alt det der, ikke? Altså, der er jo rigtig mange ting, der hjælper os videre i den, fra den verden, ikke? Ja. Og det er derfor, når nu Jan siger, at der er ikke noget Jesus på livsstilsmesserne, så tænker jeg, at det gemmer sig alligevel, for det er der jo. Det er der i forhold til de steder, hvor man bare ikke læser det op som Jesus. Ikke? Det er i bøgerne, men det jeg tænker... Det er inde i grupperne. Ja, det er selvfølgelig det skjulte, som du siger. Men hvis du kan købe en Buddha-statue, så kan du finde 10.000. Ja, men hvis du kan købe en Jesus-statue, så kan du lede over dem alt. Da man tænker det, der kan man købe de her Thorvaldsens... Det står jo også på instituttet, han havde den selv. Jeg har den selv i mit hus, men man skal vide længe efter at købe den. En afstøbning af Thorvaldsens berømte, der kommer til mig. Du kan, og jeg har set det i Frankfurt og Buddha-messe, jeg har set det i London, jeg har Body, Mind, Spirit, jeg har set det Krop til Nånden Danmark, de er ikke eksisterende. Fordi man vil have Buddha, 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 og Ende, og Jomfru Maria, i lange vægge. Ja. I tusindvis. Men Jesus, han er skammeformen, eller han er out of the game. Det skal man være bevidst om. Han er kommet i skammeformen, og man putter ham ind i en blå hisser her. Man vil helst ikke tale over ham. Og det er en mærkelig ting. Veldig mærkelig. Jeg jobbet i en sånn forretning, de hadde så masse alt det andre. Men ikke noe Jesus. Nei, vi har det ikke noe. Altså, de vil ha noe. Er det negative minner fra kristendommen? Måske. Fra det var interessant. Det var interessant. Ja. Altså, jeg synes, det er lidt mere bredt, fordi der er meget nye impuls, som også omfavner Kristus, men det er netop ikke den her dømmende, lidende frelser. Det er Kristusbevidstheden, og der er fuldstændig det Kristusbevidstheden, og det er jo talsmand, den hellige ånd, som er det tredje testament, og jeg er helt, den nye verdensimpuls skubber så meget til den forståelse, vi har af det tredje testament. Nu er de tog jo kørt for 5 minutter siden, Rolf. Ja. Så er der 55 minutter til det næste. Skal du lige nå frokost, eller hvad? Nej, jeg er mæt. Nå, okay, ikke mæt. Jeg tænker, vi takker dig mange gange, fordi du lige strak lidt i tiden, og så løber i formiddag, så I skrædder os med det her. Så du er den bedste til at tale om lige det emne her, tænker jeg. Ja. Du er den, der har mest impuls på det i hvert fald. Ja. Det, og du har en vigtig opgave med at skrive den bog der, som du har fået impuls på at skrive. Ja, jeg har en pause lige nu, ja. Og håber så, at jeg bliver klogere i den pause. Og kan fortsætte. Den vil komme til at danne skole, helt sikkert. Ja. Uden den der bog, du havde lavet dengang, de tanker, du havde gjort den, så vi var i Brøndby, og Thor og alle dem havde aldrig sikkert ikke gjort det der, fordi vi jo ved, at det var helt forkert, og vi kørte den forkerte vej på jernbanen. Det fik vi jo at vide, at det var ganske massivt. Ja.
Og det er jo i virkeligheden alle de andre kønsmarkeder. Så i virkeligheden er det, har den dannet skole, og det vil den nye også komme til at gøre. Ja, det er jo det, som sagt, påvirker mig, fordi jeg har jo oplevet Martinus stemning i den periode, når han arbejder med dette. Jeg har, altså, der er jo lidt få tilfælden, hvor man mærker en særlig styrke, va? Og det var med hensyn til titlen, det tredje testamentet, og så var det med det der. Der skal ikke leves om som mig, som kommer i mine bøger. Og det er jo ligesom helt fokuseret kring selve formålet med hele hans mission. Ikke? Det er jo selve kernen i det hele. Va? At det er Kristusmissionen fortsætter sig, det har jeg lov til. Det skal jeg sige, sagde han. Han måtte ikke forske i sig selv. Og jeg spurgte han jo lige, jo, jeg sagde, jeg er ganske enig med dig om, at det er den samme bevidsthed. Så spurgte jeg, hvorfor kunne det så ikke være en og samme person, der gør det færdigt? Det synes jo en jordisk menneske er en logisk tanke. Hvis man har påbegyndt en ting, hvorfor så ikke gør det færdigt selv? Men jeg fik ingen svar, fordi han sagde, jeg må ikke undersøge mig selv. Og det imponerede veldig på mig, fordi hvis jeg havde haft den evne at kunne undersøge det, så ville jeg nok ikke have kunnet lade være med at gøre det. Men det kunne han jo så. Fordi han var jo godt klar over, siger han, at jo, det var mig, der startede det hele for 2000 år siden. Ja, så ville han jo for det første modsige det, som Kristus selv siger. Han siger, at hvis nogen siger, jeg er her eller der, så tror de ikke. Siger de, at jeg er i ørken, så går ikke derhen. Så vil mange falske profeter skal opstå. Og de skal gøre gerninger, store gerninger. Men tror de ikke. Man. Så en hver, der udgiver sig for at være Kristus, beviser jo derigenom, at det ikke er det. Så der siger Martinus, at jeg ved ikke, hvem jeg har været, siger han. Jeg har ikke haft lov til at undersøge mig selv. Så derfor så kan jeg jo ikke, hvis jeg skal tale om Kristi genkomst, ja, så er der jo en del tanker om at højde for. Martinus har ikke sagt, at han ved, hvem han er eller var i tidligere liv. Det har han ikke fortalt. Men han siger, at det er Kristus bevidsthed. Det måtte han sige, for det er sandt. Va? Og han siger, ja, han siger jo så mange ting. Han siger jo, at han må takke Kristus for sin kosmisk bevidsthed. Va? Det var Kristus, der åbnede den. Og, ja, og han siger jo for eksempel omkring min missions fødsel, så taler han jo temmelig sådan bestemt til de troende, kan man sige, til de kristne, va? Fordi han var godt klar over at de ville have indvendinger og komme med. Og så siger han, i rubrikken så siger han, altså de er de første til at tro på Helligånden i fortiden, men de sidste til at tro på den i nutiden. Altså, så remser Martinus hele bibelhistorien om, Gud talte til Moses og så videre, så alle regner. Saulus, der blev til Paulus, og alle de begivenheder i bibelhistorien, som handler om den hellige ånd, ikke sant, va? Og så spørger Martinus naturligtvis, hvorfor skulle det ikke kunne ske i dag? Hvorfor skulle det være forbeholdt gamle tider? Hvorfor skulle ikke helligånden vise sig også i dag? Spørger Martinus om, va? Og det er jo det, den har gjort. Det var det, der skete med Martinus. Og så siger han, at
det han fortæller, det der satte i gang med, det var en oplevelse af den hellige. Det var det, der åbnede bevidstheden. Og det er lige præcis det, der står i Bibelen, at faderen skal sende talsmannen, den hellige ånd. Han skal forklare det hele. Så det passer jo sammen, alt sammen. Men ikke med tågtider, for du skal...